Velkommen til vloggen. Så er det onsdag. Jeg er simpelthen så træt i dag, men lad os lige lave en intro. Og i dag, jeg har lige fået fri fra arbejde, og det er allerede mørkt udenfor. Og det synes jeg er pænt vildt, men det er bare ved at være vildt. I dag får vi gæster. Rasmus og Natasha kommer forbi og spiser. Jeg skal lige købe noget oregano på vejen hjem, og så skal vi prøve at lave en spændende ret. En opskrift, Line har fundet. En Jamie Oliver ret med noget kylling, og det bliver spændende at se, om vi kan finde ud af det. Så nu skal jeg lige hurtigt i Irma og købe oregano. Nå, nu er jeg i cykelkælderen på Poul Hennings plads, og det slår mig lige, at måske kan man faktisk komme ud her. Ja! Men hvor kommer man nu hen, når man går den her vej? Spændende. Kan I se, hvor mørkt det er? Hvad sker der? Nå, afsted til Irma. Ja, her står jeg hjemme, og her er deres oregano. Den ser lidt pudsig ud, ikke? Der er ikke, bladene er ikke så store. Til gengæld er den økologisk. Jeg tror, vi prøver den der her i stedet. Lidt større blade. Ja. Økologisk oregano med Comic Sans font. Well. Nå. Og i øvrigt kan vi lige sige hej til julemanden. Hej julemanden. Og her er vi så i gang med at lave den fascinerende og meget spændende Jamie Oliver ret, som består af kylling stegt på en pande. Og der kommer endnu mere om lidt. Og nogle tomater, der skal have pillet skinnet af. Og nogle kartofler, som er blevet en lille smule mashed. Og så skal det hele, alle de her tre ingredienser, skal lægges oven på hinanden. Ind i oven på den her brædpanden og ind i ovnen. Er det korrekt forstået? Det er korrekt forstået. Og så skal der formentlig også noget oregano på. Det glæder vi os til at smage. Kylling, tomat, kartoffel. Ind i ovnen. Og det der er hele finten med tomaterne er, at jeg har prikket nogle huller ude i spidserne af dem. Au. Og så når de... kyllingen sprutter meget. Det gør mega ondt, når den rammer, når det der olie rammer ind. Nå, men så om lidt, så kan man bare smutte skinnet af. Eller har du allerede gjort det? Nej. Lige om lidt. Man kan faktisk godt, hvis man kigger ordentligt efter, kan man måske godt se, at skinnet er sprækket. Jeg tror, de er klar lige nu til at få pillet skinnet af. Og her ser vi så, hvor utroligt nemt det er at få skinnet af. Vupti, et snuptag, så er skinnet pillet af. Genialt. Man kan da gøre det med en hånd, mens man holder et kamera, mens man vlogger. Det er vloggertomater. Hvad siger I så? Bum. Og sådan der. Nu er skinnet pillet af. Det ligger derovre, for lyder. Så skal alle de her tomater bare drysses nænsomt ud over kylling og... Wow! Ups. Kylling og hvad det hedder, kartofler. Ja, de er meget glatte, men satan. Det der, det sprøjter helt vildt. Nå, men det er meget fint. De er meget glatte, sådan nogle tomater, men de er meget flot fordelt. Så skal det bare ind i ovnen. Skal der drysses noget ovenpå, honey? Nå, der skal noget ovenpå. Jeg ved ikke, hvad det er. Så skal der en eller anden slags sovs hen over det her, før det skal ind og stå i ovnen og bage et stykke tid. Hvad det er for en sovs, det må vi lige vende tilbage til, tror jeg. Så er der kommet oregano i morteren, og nu kommer der også lidt salt. Og vi skal have noget olie. Og peber. Og så skal det bare mortes derudaf. Og når engang det er færdigt, så skal det fordeles hen over de her to brædpander, det er blevet til nu, fordi det skulle ligge i et lag. Så nu har vi lavet et lag fordelt i to brædpander. Og når det er klar, så skal det hele ind i ovnen i 40 minutter på 200 grader. Mums, det bliver lækkert. Og vi tilføjer også lige lidt af det lækre kyllingeolie. Kan det passe på fingrene? Sådan der. Lidt mere. Mums. Morter. Godt, Kalle. Og olie. Og imens står resten af kyllingen herovre og koger, fordi det kan bruges til noget andet labert i morgen. God, ja. Vigtig ingrediens. Rødvins, vinegar. Er det rødvinsedike?
Det hedder rødvins eddike på dansk. Red wine vinegar. Ja. Smask og snask. Nam nam. Ja, fordi opskriften siger, der skal 30 gram oreganoblad i, og hvad var der på planten? Cirka 5 gram. Så vi tynder den lidt op med noget olie. Så er det tid til at smøre det ind. Så det skal så smøres ind så vidt muligt. Lige nu ligner det bare to fugleklatter. Fra en vegetarmåge og en vegetarmåge. Men det skal bare væltes og æltes rundt og så i ovnen. Der bliver brugt lækre beskidte tricks i køkkenet. Nam nam. Ja, lad os vende tilbage til det her om 40 minutter. Så er retten klar, og den ser ualmindeligt dejlig ud. Og Rasmus og Natasha er ankommet. Tjo hej. Så skal vi smage det. Bare gå amok. Jamie Olivers dagens special, han har sagt. Han er på den siden side, han har sagt. Det er det eneste. Nu har det udviklet sig til en tårnbyggerkonkurrence. Kalle versus Rasmus. Hvem bygger det højeste tårn? Hvem bygger højst? Ja, det er også et højt tårn, det er rigtigt. Meget højt og meget flot, og det der er virkelig højt og virkelig flot. Hvem har bygget det højeste tårn, Kalle? Det er også det højeste tårn. Mor bygger. Sejt. Mor. Er det sejt? Sådan. Mor, det er tårn. Igen. Igen, igen. Øj, hvor er du god. Skal den ligge der? Kan jeg lige hjælpe dig lidt? Sådan. Prøv at se her. Åh, nej. Hej. Hej. Det var så god en ret, at det hele blev spist. Især tomaterne var rigtig gode. Det der trick med at pille skindet af, var bare skæbeskønt. Og når det så er sagt, så har jeg ikke mere tilbage at sige i dag, end at jeg linker opskriften nede i beskrivelsen, og vi ses i morgen.